denne her bog har jeg lige læst, Thomas Korsgaards seneste bog, Man skulle nok have været der, som er den sidste i den trilogi om Tue, som jo er hans alter ego. Den er helt vidunderlig, og altså man sidder med klumper i halsen, og klunker i halsen. Nej, man sidder virkelig med klumper i halsen og tårer på kind, fordi den er så, der er så meget, det er så fortvivlende. Samtidig så har han jo den mest vidunderlige humor og vinkler nogle frygtelige, frygtelige situationer i sådan et ungt menneskes liv, så man alligevel sidder med et lille smil, og man får bare lyst til at løbe hen til Tue og kramme ham og putte ham i lommen og sige, jeg skal nok passe på dig, fordi det har Tue selv svært ved. Det er en meget, meget, meget fin bog. Jeg glæder mig sådan til at høre den, når den bliver indlæst. Thomas Korsgaard indlæser jo selv sine bøger. Og jeg glæder mig sådan til at få den oplevelse, fordi der kommer altid noget ekstra, når man efter man har læst en bog, når man så lytter til forfatterens egen fortolkning. Så det glæder mig vanvittigt meget til med den her. Og jeg synes faktisk, man skal læse den også. Man kan lytte den, men man skal også læse den, fordi hans sætninger, når sætningerne på siden, det ryger ind på en bestemt frekvens. Meget, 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 meget stor anbefaling herfra. Og i samme åndedrag vil jeg så lige sige, det var jo Thomas Korsgaards første bog. Den skal man altså også læse, og den skal man også lytte. Han har selv indlæst den.